Hej, i dag skal vi spille Minecraft. Det er Tobias, og det er Claus. Og mig! Og du hedder selv Torbjørn. Ja, Ej, jeg vil en ny channel og lige starte op. Lad være, det er mit for. Hvad laver du? vi drev lige alle de her får der. Ej, I kan det godt er- lide at sove. Det er som sagt en ny kanal. Ja, vi laver en Let's Plays. Det står til alle multiplayer games. Hallo Claus. Mm? Prøv lige at fjerne koden. Hey, der er fra så en der kanalen. by. Hold nu kæft. Ja, den har vi set. Den har jeg har set, ja, den har jeg set. Vi skal lige hurtigt dræbe Prøv at fjerne, Kan du være med at rush, din lille... Hvad skal prøv jeg at fjerne K fra kanal. Anal. Ja. Hvad snakker du om med at wash byen? Jeg kigger bare, hvad de har. Har du fundet villages? Jeg har en iron der, what the fuck er det? Blacksmith har næsten altid emerald eller diamant. Ja, eller gear. Hvor der er en emerald. Det er nice, mand. Yes. Og lige på start. What the... Fuck, det er nice. Det er fandme nice. Seriøst, Yay! Nu er vi glade. Og plus så får vi også er vi lige... glade over? Ja, vi har sgu da fundet sådan en klam by. Har jeg fundet den der blacksmith? Vi nakker alt deres weed. Kom. We smoke weed. De er også bare køer, mand. Og de kører. Ja, over i siden. Er det ikke lige fordi de er buret inde, vel? Men altså. Og de afsnit, de bliver 10 minutter. You know what I'm talking about. Og der var obsidian, der var æbler, og så var der 2 stykker iron og noget brød Så har i vi det. blacksmithen. Jeg vil have deres spor. Bare tage alle vi bananerne af. Vi skal bare næ. Vi stjæler. Vi sikker dem lige. Hvor du kan. Ej, nu må han ikke komme og skære dem ud. Okay. Nice. Drenge. Ja, Vi skal lige skaffe 16 uld. Så får vi sådan en der... En samaral der. en sammenhold af du. Ja, du ved, den der grønne diamant. Ja, emerald, oh my god. Skal ikke være frækt, det står bare på dansk. Har du det på dansk? Yeah. Yeah. Så det har den der, man. Fuck det. Det er sgu da meget nice, fordi jeg har fundet den her på start af. Jeg er meget heldig. Og vi sender selvfølgelig ikke server IP ud. Fordi det bliver... Nej, det gør vi ikke. Men mindre vi kan finde ud af for at lave et system, hvor man kan skifte map. Men eller, I ved. Altså, vi har lavet et map, ikke? Ja, Og I skal fandme hjælpe os. Altså, I skal se, hvad vi kan gøre bedre. det er nødt til. Så bliver vi sindssygt glade. Det... Ja. Giv mening. Husk sub og rate og like. Og comment. Vi elsker comments. Og rage quit. Det kan jeg også lide. Vi svarer på alle de comments, vi får. Aha. Det gør vi. Jamen, det gør vi. No shit. No shit, Sherlock. No shit, Sherlock. Hvor dø dit dumme. Det er kraftedme. Det er dyrplageri. Det er dyrplageri. Hvor meget? Kom alle de der, så vi lige kan få købt noget mad af dem. Kom her. Giv mig alt dit weed. Slut min. Nej, kom lige. Jeg skal lige bruge 3 mere. Nej, altså kan... Ja, det... Nej, seriøst. Det er sødt af dig. Du er gris. Hallo. Hello, Phils. Det er med sådan nogle... der er sgu da klæde her, mand. Så er jeg tilbage igen. Okay, vi skal... får vi sådan en iron hakker der. Ej, okay. Hvad er han her? Stop! Yeah! Se, nu kommer der Clay ud til mig. Yeah! Hvor er jeg bare dygtig, mand. Hvad kommer der ud til dig? Clay, så nu kan vi lave... vi skal lige finde noget... lær, eller ja. Jeg kan ikke huske, at jeg laver brød, mand. Nej. Nå. Har vi alle kigget alle hus igennem? Er der ikke en anden næse herinde? Hold. Hvad fanden er det for et hus, han har lavet? Han har ikke gået så det godt. Han har sat græs i gulvet. Hvordan får du clay, Thor? Det var helt væk, mand. Hvad fanden er det noget, jeg laver sådan? Jo, det kan jeg sgu da lige så godt gøre. Fordi så fylder det mindre. Jeg laver lige en crafter, man. Så gør jeg lige. Sådan. Nej, jo. Skal vi ikke Du skal tage deres hus og bo her. Nej, jeg er da helt kræmet. Så skal vi dræbe den, det er vigtigt. Nej, det er sindssygt, man. Ej, det er sgu da ikke Anders Breivik, mand. Massakre. en emerald for 5 millioner, hvad tror han vi er, mand? Der er pumpkins. Bro, jeg laver sgu lige et waypoint her, du. Ja, jeg tror ikke, du får seeds med. Village. Der er pumpkins herovre. Ja, præcis. Village.
Hvorfor? Okay, shit, nu går det hen og bliver mørkt. Har I noget... Jeg har til seng. Jeg er i gang med at lave seng nu. Ikke noget. Altså jeg siger bare lige, zombie, de bliver ret til tiltrukket i den her. Ja. Men det der clay, jeg kan se. Weed. Det var ikke være forskelligt her. Jeg har fundet et hjem. Et hjem. Et hjem, og så siger du... Nå, bare lige sådan et sovested. Hej, Thor. Ah? Ej, hvor er du grimt, mand. Kom væk for helvede. Den er ulækker meget. Lad os bygge op på toppen der Hvor bjerg. falder zombier, fuck. Okay, lige når jeg kigger ud mod bjerget, det er absolut, når jeg står hernede i byen og kigger, Enderman. Nu kan jeg ikke huske, hvad jeg har sagt der, men de her afsnit, det bliver sådan cirka 10 minutter til et kvarter. Ja. Det gør det. Fordi vi gider ikke lave sådan noget, en halv time eller en time, fordi det er ikke fordi det tager sindssygt lang tid at uploade. Det er ikke derfor. Det er mere fordi, at jeg kigger også selv YouTube, men det er bare nederen, men jeg har ikke set sådan et helt afsnit, hvor det tager sådan et eller andet, en time, altså det gider man jo ikke at sidde og kigge på. Så hellere Så hellere at se nogle episoder af gang. Så Claus, har du 3 senge? Og for helvede, skal du ikke slå? Ja, tror du jeg slår? Nej, gå så luk. Nu har jeg glemt at tage min... Vent lige. Jeg skulle ikke glemt. Hvad? Ja, jeg skal vent lige. Så har jeg lige lavet en WB, så sætter du en, er du lidt bøsse eller noget? Hvor foregår det? Jeg ved vent lige. Må jeg godt låne et wool af en eller anden random guy? Det må du ikke. Det er ikke sundt. Altså, det tror jeg sgu ikke. Ikke lige meget. Jo, du må her, Tue. Over 2 senge. Ja. Eller 3. Kom her, 1 seng. 1 seng, kom, må jeg se. Og jeg fik 2 senge. Kom, så sover vi. Giv mig lige en seng, Tue. Way. Der kommer en creeper! Nej! Det er en grøn en. What? Ja, den er grøn. Hvorfor? Nej! Fuck. Hvorfor dør du ikke, hva'? Din lille grimme grønne skabning, mand. Dø med Dø, dig. Du falder bare du. ned fra højde. Dø. Den droppede 2 af det der. Hvad er det med lov til at tage? Droppet. Ej, nu kommer der en zombie, mand. Okay, ved du hvad? Spawn lige seng. Står liggende. Skal op og spawn de ting. Gå nu op og spawn de ting inden den der dumme... Har I spawnet seng? Kom, Tue, vi sov. Nej, der er monsters. Bag dig, Claus! Bag dig, Claus! Kom op, Ej, nu dør jeg! op til tube. Ej, okay, fuck! Ej, okay, pip, mand. Men jeg så kom op af mit træøkse. Kom her, dø med dig. Ej, jeg dør, mand, jeg dør. Nej, Claus, din fucking idiot. Her, tag noget mad, din fede lort. Nej, okay, det er okay. Der er en, der er bedre bare. Ligger nu bare til at sove, ikke? Ja, jeg ligger nu. Kom, hurtigt. Hurtigt. Hold nu kæft. Jeg har masser af tid. Jeg skal også lige... Altså, jeg skal sove godt, og så. Hvorfor fanden kan jeg ikke spawne det lort? Du skal spawn den. Nej! En blok ud tilbage. Ej, nu røg jeg... Nej, en idiot. Hvad? Jeg røg ned af sengen. Kom nu let røven. Hvad nu? Sov. Jeg røg ned af sengen. Hvorfor rører du ned? Nå. Bare sov, Thor. Jamen, det er jeg kan ikke sove. Mor, godnathistorie. Sådan der, så der er æble der, det så jeg lige. Prøv at se, når jeg ligger mig i sengen. Prøv at lægge dig i min seng, inden I sletter alt det der. Læg dig lige i min seng, inden du sletter det, Thor. Men det, jeg kan jo ikke... er du fuldstændig ristet, tænk? Nå, det kan man ikke det dag. Der er ille zombier. Der er mange creepers. Okay. Nå, skal vi bare bygge her, eller skal vi på udflugt? Nej, vi skal skyde det nu. Hvad med her? Lige her, mand. Lige her. Jeg siger lige her. Hvad så, hvis vi finder, at der er et sted, der er bedre end det her? Jamen, så må Ja. vi lede. Vi finder altid et sted, der er bedre, og sådan noget. Vi går 400 km væk. Altså. Der er ren græs lige dernede. Der er rent græs. Jeg har aldrig set noget beskidt græs i Så Minecraft. det er Claus sagde til mig. Ja, det er lille kraften med lort, når det ikke er grønt. Prøv at se, det er grønt. Det er fandme rigtig græs, det der. Det kan ikke være forkert. Altså. Ej, nu er en creeper efter mig. Hjælp! Jeg kan ikke lige hjælpe dig. Hvad fanden er du nu spørger så pænt? Så kan jeg ikke andet end sige ja. Den springe. Selv kom spring. Nej! Du skal ikke hen, hvis... Nej. Det var da en sygt. Så, nu er mine eks ud af samtalen.
Super. Nu er han ikke mere, I kan ikke høre ham. Nej, seriøst, drenge! Ja. Vi siger ikke bare... jeg ved helt lige præcis, hvad jeg skal løbe hen. Og der er ikke mere tid tilbage nu, desværre, dreng. Fint. Skal jeg runde af allerede? Tak for i dag. Skal vi runde af? Næste Ja. aften, der er jeg tilbage hos de andre, det ved jeg. Så har jeg fundet. Ses, drenge. Ses! Ses.